Sabun Danske, og velkommen tilbage til Five Nights at Freddy's 6, Freddy Fazbear's Pizzeria. Så ja, som i hver af de andre episoder, så er der en advarsel her omkring høje lyde, blinkende lys og muligvis nogle få forskrækkelser. Og det var nogle få forskrækkelser, tror jeg, de mener mange forskrækkelser. Eller det kommer egentlig an på, hvad rute du tager. Min første rute her, der er ikke særlig mange forskrækkelser. Der har været én. Men i dag er femte nat af den rute her. Men det er ikke slut. Jeg tænker mig at gå igennem den igen med den her gang. Tager vi dem alle sammen ind. Og ja, der er også en masse sjov. Åbenbart. Okay så. Lad os fortsætte. Så jeg føler ikke, det gør så meget, hvad vi laver i den her. Altså selvfølgelig vil jeg rigtig gerne komme igennem den her. Men jeg tvivler på, at det kommer til at ske, og desuden så kan jeg alligevel ikke få den sikkert, der er grund til, at jeg vil igennem den her. Så jeg prøver den bare lige den ene gang her. Så smutter vi bare videre om aftenen. Og jeg beklager, at jeg ikke har været her i vinterferien. Men jeg havde ikke rigtig mulighed for at optage. Vi havde gæster nogle af dagene, og jeg var ikke just det. Da jeg prøvede ikke at optage, så det var der, jeg faktisk optager. Så ja. Det er bedre nok. Så nu vil jeg forsøge den igen. Det er rigtigt, ja. Nu kan man begynde at se her i baggrunden. Hey, William. Det er faktisk nemmere, fordi jeg vil kunne se, hvor jeg har været. Så han er ikke rigtig død. Ja. Så jeg fik faktisk klaret den her. Det
det her, det er ikke godt for hende. Sponsorship bare for... Det vil stadig kun få mig på... 8.000. Nå da. Det her, det er sidste dag. Okay. Så vi starter ud med den her. Som sædvanligt. Tak. Tak. Okay, så siger vi den der. Så tager vi ham derop. Derop med dig nu. Åh, det her, det er virkelig skræmmende. Jeg har glemt, hvor skræmmende det spil her er. Ah, come on! Derop. Anat, hvor er du? Okay, der. Derop. Det hørte jeg. Du kan godt glemme det, Anat. Jeg tror, det var ham, der gik ud igen. Ah, come on. Ja, det var det også. Ah. Nej. Godt så. Du blev mere aktiv. Kom så, bliv så færdig. Anat, hvor er du? Ja, det kan jeg ikke lide. Åh. Oh. Okay. Okay, hvor er du så? Vi bliver ved med at sende dig ind derop. Hvad er det med den lyd? Hej, Ennard! Åh, du forskrækkede mig! Åh! Oh, Jesus Christ! Ja, ja, lots of fun. Åh! Oh. Jesus Christ! Ja, yeah, fortsæt! Åh, for det også!
Ah, goddammit. Okay, hvor så? Op med ham. Nej. Kan jeg ikke lige sige noget? Jeg er vildt koncentreret lige nu. Så igen. Igen. Jeg tror, han har bevæget sig igen. Ja. Bare nervøs. Starter vi den der igen. Hvor er du? Det her er virkelig skræmmende. Der bevæger han sig. Ah fuck, der. Der. Så må vi om til at bevæge sig opad.
Fuck. Hold da væk, Anders. Men jeg tror, han bevæger sig op til lyden. Der bevæger han sig igen. Kom så, bliv så færdig. Så hvor er du? Ah, fuck. Der med dig. Og jeg er ude. Er der endnu en nat? Oh, you've gotta be kidding me. Jeg var ikke parat til det her en gang til. Okay, jeg var ikke forberedt på endnu en nat, så det er ikke i den her episode, at vi starter på en ny en. Oh my god. Hvor er du, Ennard? Nej!
ble ude. For den der også. Ja, jeg er så død her. Kom nu. Sådan der. Han bevæger sig igen. Så tager vi den derovre. Jeg har ikke... Der bevæger han sig en gang. Så... Nå, hvor lang tid har jeg taget? Okay, kun 25 minutter, jeg troede, jeg var længere over.
Congratulations on completing the week. Uh-oh. Unfortunately, you did not meet your special obligations under paragraph 4. Yeah. Your employment is terminated. We'll mail you your things. End tape. Yeah. Så i næste episode starter vi på en frisk og skal have taget færdigt med alle sammen. Men jeg vil sige tak for at I stod med. Jeg er Sabon Danske. Og jeg håber at se jer i den næste video.